Løb dig selv i gang. Og den her vej. Så lige stille. Ja, kom så. Og så lidt mere gang i den, og så op med fødderne. Så kører vi. Lige så stille? Ja. Jeg giver det ordentligt. Hvad har du fået mig på video? Nej, så kører du bare. Jamen, du skal bare skubbe dig i gang. Jamen, man skal bare øve sig. Se her. Så skubber vi i gang. Op med fødderne. Så kører vi. Jeg vil gerne køre igen. Hvordan kører jeg så opfra? Ligesom du plejer. Ligesom jeg kører lige op. Ja.